desværre også regn. Er de danske folkeskoleelever for dovne, eller er de danske folkeskolelærer for dovne og uambitiøse, eller er det bare forældrene og politikernes skyld, at de danske folkeskoleelever sakker bagud? Den debat den har raset siden i går, hvor Bertel Haarder i et interview sagde, at danske lærere mangler ambitioner på deres elevers vegne. Godmorgen, Sisse, Jakob og Søren. I er alle tre lærere. Bertel Haarder skal jeg lige sige, han mener, at hans kommentarer er blevet taget lidt ud af en sammenhæng, men han er efterfølgende blevet bakket op af danske skoleelever og også en professor i pædagogik. Søren, lad os starte med dig. Du er som sagt lærer. Du har 25 år på banen. Føler du dig på nogen måde ramt af den her kritik? Altså jeg vil sige, at kritik skal man altid forholde sig til og mærke efter. Er der noget i den? Er der noget substans i den? Og hvordan forholder jeg mig til det selv? Jeg må sige, at i det her tilfælde, der må jeg altså afvise det. Det synes jeg, det er ikke noget, jeg føler mig ramt af. Sisse, formand for danske skoleelever bakkede faktisk i går delvist op om kritikken og sagde, at undervisning er demotiverende. Der er elever, der ikke har lyst til at lære, fordi de ikke synes, at deres undervisning er spændende, og det er i høj grad lærernes skyld. Er det eleverne, der tager fejl, eller kan der være noget om snakken? Jamen, undervisningen er der givetvis kedelig nogle gange, fordi det at gå i skole, det er jo hårdt arbejde, og hjernen skal på overarbejde hele tiden. Og tit bliver det udlagt som, når noget er svært, så bliver det kedeligt. Så den danske folkeskole laver rigtig, rigtig mange spændende og sjove ting, men i gang imellem, så er man jo også nødt til at skulle arbejde rigtig hårdt for sagerne. Og så kan det godt blive udtrykt måske som om, det er det, der er kedeligt. Men er det ikke jeres opgave så at gøre det kedeligt sjovt, så man ikke føler, at det er kedeligt? Lidt ligesom hvis man skal spise grøntsager som lille, skal man det kamuflere, så man tænker, det smager faktisk meget godt. Jamen skal man det? Altså jeg tænker, at vi skal også gøre dem klar til at komme ud i et liv sidenhen. Og livet er jo ikke et stort tivoli. Man skal jo engang imellem gøre ting, som man ikke måske nødvendigvis rigtig, rigtig sjovt. Men man er nødt til det for at kunne komme videre. Og vi er nødt til at starte med at god arbejdsdisciplin, og man skal vide som elev, at det her det er mit arbejde. Jeg skal yde mit bedste, også selvom det er kedeligt en gang imellem. Ja. Jeg plejer at forklare det sådan, at verdensrekorden i højdespring, det er jo eventyrligt højt. Men alle har jo startet hernede på 50 cm, og hver gang man river ned, så er det hen og lægge den op igen, og så blive ved med at træne og træne. Jakob, du er jo faktisk ekspert. Det har jeg i hvert fald lige døbt dig i særlige og måske sådan lidt nyere undervisningsmetoder. Faktisk så meget, at du underviser måske særligt nogle af dine ældre kollegaer i at bruge nye sådan teknologiske redskaber i undervisningen. Hvad er det for nogle kollegaer, du møder, når du skal undervise særligt de ældre elever i undervis på en anden måde, end de er vant til? Altså, jeg går ud fra, at du mener lærer. Ja, undskyld, lærer. Jo, men lige præcis. Altså, det jeg jo tit møder, det er sproglærer oftest. Og sådan the average tysklærer er jo en kvinde mellem 45 og 65. Og når jeg så holder et kursus i, hvordan man blandt andet kan bruge mobiltelefonen i undervisning, eller bruge interaktive tavler i undervisning, så møder jeg tit en skepsis, og jeg møder tit nogle kollegaer, der siger, ja, men den her mobiltelefon, hvordan kan jeg få eleverne til at lære sprog ved det? Men efter et par timer, hvor jeg har givet nogle idéer til, hvordan man kan bruge det, så oplever jeg, at rigtig mange af mine kollegaer er meget engagerede og synes, det er rigtig spændende, og kan tage tilbage til deres elever med nogle enkle midler, som kan gøre undervisningen måske mere interessant, og for de ting, der er lidt sværere, og som skal trænes til at glide ned. Men spørgsmålet er, om du også har det sådan, Søren, fordi som sagt, du har undervist i 25 år, ja. Og der er jo alligevel sket en del på undervisningsfronten, siden du blev uddannet. Hvad gør du selv ligesom for at følge med tiden? Jamen altså, der er en forventning og et krav til, at man fagligt hele tiden holder sig opdateret. Så er der selvfølgelig det, der hedder efteruddannelse. Det er der sådan lidt længere imellem, men den forventning, den er, at du følger med i medierne, du følger med i forskning osv., og så hele tiden siger, jamen hvordan er det med det, de nye resultater, hvordan kan jeg bruge det i min undervisning? Og så handler det vel også om, at man som skole skaber et miljø, hvor det bliver interessant for alle at være med, og hvor det bliver interessant, at vi får diskuteret den nyeste forskning og den nyeste didaktik, pædagogik. Og der tror jeg, at vi som kollegaer har et ansvar for at blive ved med at sige, at vi skal ikke kun tale om lavpraktiske ting, som hvem er det, der sørger for, at vi har buskortet på tirsdag, når vi skal på tur, men vi også diskuterer, hvorfor skal vi på tur, og hvad er det for vores mål med den her tur er, for eksempel. Men igennem de 14 år, jeg har været på arbejdsmarkedet, der har jeg for eksempel oplevet en hel del af mine kollegaer, de er blevet fyret, fordi de måske ikke har været gode nok til deres arbejde. Til gengæld så har jeg gået 13 år i skole. Jeg har aldrig nogensinde på et tidspunkt, tror jeg, hvis jeg tænker efter, oplevet, at en lærer er blevet fyret, fordi vedkommende ikke var god nok til sit arbejde. Er det godt nok? Er det i orden? Altså bliver lærere så presset nok, hvis man ikke oplever, at lærere for eksempel bliver fyret, fordi de ikke er gode nok til at undervise? Jeg tror ikke, at man bliver en bedre underviser af at ligge under et pres om at kunne blive fyret, hvis man ikke gør det godt nok.
Og jeg tænker, at det er det, som vi lige snakker om nu, at det handler rigtig meget om ude på skolerne at skabe et miljø, så lærerne skal komme i skole hver morgen og have lyst til at komme der, og udvikle sammen med deres kollegaer, og udvikle sammen med deres ledelse, og sørge for, at det samarbejde, man har både med kollegaer, men især med forældre, at det er rigtig godt. Og det er der hele kernen ligger i hele det her omkring elevernes læring. Jamen, og så synes jeg da netop også, man kan sige, at vores skoleledelse er jo også ofte meget, meget presset på tid. Så det vil sige, det ønske, man kunne som lærer have om at få måske en faglig sparring, hvor man til at sige, at lederen kommer med i undervisningen og laver supervision, det har de desværre ikke mulighed for, på grund af, at de er presset på alle mulige andre fronter. Men det synes jeg... Det er bare fordi, når vi har hørt lidt, det er lidt... Altså, igen, der er andre måske, som har skylden, Søren. Det er i hvert fald ikke jer som lærer. Er der slet ikke noget, hvor I ligesom kan gribe i egen barm og sige, okay, der er måske punkter, hvor vi hænger lidt i bremsen som lærer, sådan på den generelle front? Jo, altså det var det, jeg startede med at sige, at al kritik skal man forholde sig til og mærke efter, har jeg gjort det godt nok? Og det er rigtigt, altså der vil jo være områder, hvor man siger, jamen det kunne jeg måske godt gøre på en anden måde, eller det kunne jeg gøre lidt bedre. Men hvor er det så for eksempel, fordi du starter også med at sige, at du føler dig overhovedet ikke ramt af kritikken, men hvor er det så, at hvis I sådan lige skulle kigge på, hvor er det, at I kan gå ind og gøre det bedre? Ja, altså jeg vil pege på, at noget, som ikke er lykkedes så godt for mig, det er den vigtigste samarbejdspartner, jeg har i skolen. Det er den store ressource, der ligger hos forældrene. Jeg må sige, at omstændighederne gør, at det bliver mere og mere nødvendigt, at forældrene er med meget mere, end de har været vant til. Holdningen er, at det klarer skolen, det ene og det andet. Det kan vi altså ikke selv. Forældrene skal på. Og der er jo som sagt rigtig mange interessenter. Det her der er også rigtig meget, der skal gøres og kan gøres for, at den danske folkeskole bliver af verdensklasse. Men nu så, ligesom Lisbeth siger, jeg skal slutte med jer som lærer. Hvad kan I så gøre bedre for, at eleverne også får en bedre oplevelse af at gå i skole? Jamen, jeg tænker, at det er rigtig vigtigt, at vi bliver ved med som lærere, og også forældre ude i at fortælle en god historie. Fordi at der bliver fortalt, at der er så mange fantastiske historier ude i folkeskolen. Der sker så meget god udvikling, der sker så meget god læring. Og det er rigtig vigtigt, at de historier bliver fortalt, sådan at der kan blive opretholdt en tillid imellem de interessenter, der er. Men det er jeg fuldstændig enig med dig i. Og så tror jeg, at vores store udfordring lige pt. Det er inklusion og undervisningsdifferentiering. Det har også været fremme i de sidste historier om unge lærere, hvor man kan sige, at vi skal rumme rigtig, rigtig mange forskellige elever. Og det er en udfordring, som vi skal helt klart have fokus på. Hvis man ikke har tryghed, så kan man ikke blive undervist. Så kan man ikke lære. I min anden klasse er der grinegaranti. Hvis de ikke har grinet, inden at de slipper skolen, så kilder jeg dem. For de skal i hvert fald komme hjem og sige, er det så ikke noget med, at vi skal slutte med at grine? Lige præcis. Jeg skulle være gået i latterklub. Tusind tak for besøget til i hvert fald 3 fantastiske lærere, som sidder her. Og nu skal vi faktisk lige skrue tiden sådan lidt tilbage, fordi